Der er noget i luften over det nordlige Skanderborg for tiden. Den ansvarlige finder vi her. En 220 ton tung bamse af stål og metal. En bæltekran, som tidligere på ugen rejste sig over den store byggeplads, hvor Skanderborg Kommunes nye kombinerede rådhus, politistation og idrætshal skal ligge. Guf for krankendere. Der er selvfølgelig noget til vindmøller, der er langt større end det her. Men altså som montagekran, så er det her blandt de største, ikke? Kranen, der rækker over 70 meter op, skal i Skanderborg sætte hundredvis af betonelementer sammen. Nogle af dem med en vægt på mere end 15 ton og en størrelse på 10-20 meters bredde og højde. Kranen sætter for 11 års sving i byggeriet. Altså, vi går benhårdt efter, at de er færdige med at montere til sommerferien i år. Så, så lige omkring 27-28, der kommer den væk. Og så gør vi plads til de indvendige arbejder. Ideen bag det 5 etager høje byggeri er, at kommunens fælleskasse kan spare penge, når omkring 700 ansatte flytter sammen med politistationen og blandt andet en ny dobbelthal til store idrætsbegivenheder. Budgettet for projektet er på 300 millioner kroner, og med den udgift sikres der arbejde til mange håndværkere i de kommende måneder. Vi beskæftiger ca. 30 mand lige nu. Men altså, når vi begynder at få nogle flere indvendige arbejder på pladsen, jamen, så kommer vi op omkring de, i hvert fald omkring de 100 mand. Snoren til projektet skal efter planen klippes i efteråret 2016. Indtil videre holder hovedentreprenøren KPC tidsplanen. Blandt andet takket være vejrguderne. Har det nu været hård frost og sne, og så har vi ikke været så langt. Kranens ankomst betyder, at bilisterne på landevejen mellem Skanderborg og Stilling i den kommende tid må dele vej med et voksende antal lastbiler, der i en lindstrøm bringer de store betonelementer til byggepladsen. Til gengæld kan bilisterne så glæde sig over udsigten til kranens arbejde med kommunens prestigeprojekt. Og skulle en enkelt undre sig over, hvad der sker i førerhuset, når kranføreren ikke lige har hænderne på joystickene, afsløres hemmeligheden her. Jeg hører lidt radio, og nogle gange lidt sudoku og lidt. Men jeg kan jo slappe af imellem, mens de gør elementerne fast. Men ellers så er man jo koncentreret, så længe der hænger noget i krogen.